Så. Så. Uli. Hold inden. Klar. Jeg synes, vi skal vælge et kamera at kigge på. Hvilket vil du kigge på? Kigger jeg på det andet? Vil du tage den der? Nej, tag den der. Den der. Du kigger. Vi kigger på den der, right? Gør vi det eller? Nej, vi kigger på den der. Jeg har besluttet mig nu. Vi kigger på den der. Det er den der. Anders? Hej Mark. Vi er tilbage. Vi er tilbage. Og vi har noget specielt i dag. Vi har det kan en... Passe. Jo. Vi har nemlig en bodybuilder i et Armani-sæt. Jakkesæt. Det er faktisk en meget god beskrivelse. Mm-hmm. Det er faktisk dengang bilen kom ud. Det er verdens kraftigste serieproducerede roadster, der nogensinde var blevet lavet på det tidspunkt. V12. Det er ikke bare en V12, det er en V12 biturbo. Så det er jo ganske, ganske væsentligt. AMG 65. SL selvfølgelig, skal vi lige have med. Det er en Mercedes AMG SL 65 fra 2006, og det var lige der, hvor faceliftet, det første facelift det kom. Den har så meget power, den her bil, at hvis du slår traction control fra... Er de blevet nødt til at lægge den i en større? Større? Den tager vi bagefter. Motor? Megane, tænker jeg på. Ja, det kommer vi til. Power. Power er godt. Men den har faktisk så meget power, den her bil, at hvis det var, at du slog traction controlen fra amerikansk der. Det lyder godt med lidt slang. Ja, fra. At når du prøver at launche den, og den så leverer det fulde moment på 1000. Vanvittige. Newtonmeter. Vanvittige 1000 newtonmeter ved 2000 omdrejninger, ikke? Det er vildt. Så kommer du til at ligne Edvard Munchs maleri The Scream, mens du forsøger at styre den i en lang kontrastyring på vej ud af lyskrydset. Den har sindssygt mange kræfter. Altså, det er jo dobbelt så mange kræfter. Jeg har været inde og kigge lidt også. Ja. Med den her. Ja. Og det er altså den måde de beskriver det her på. Ja. Det er vanvittigt. Det var jo før med Mercedes de ejede AMG. Vanvittigt. Og AMG den stak helt af med den her model. Det bliver altså, jeg glæder mig til, at vi skal ned i motorrummet. For altså, den er stor. Den fylder. Det er et monster af et kraftværk, der ligger dernede. Altså, for lige at give en idé om, hvor vild den her bil var. Ikke? Altså, 612 heste. Ved 4800 omdrejninger. Ja. Og de der førnævnte 1000 Nm. Og det er Nm'erne, som gør den sindssyg. Ikke? Fordi den har samme bagdæk som Mercedes SL 600. Den har dobbelt så mange kræfter som Mercedes SL 500. Og koster dobbelt så meget som Mercedes SL 320. Og så putte de sådan en lille bil, altså. Og den har de samme, med de samme bagdæk. Ja, 285 mm brede bagdæk og bagudstræk. Det er fuldkommen utilstrækkeligt i den her sammenhæng. Men... Hvorfor? Det er fordi, man kan, ikke? Fordi man kan. Ja. Den har jo sådan en rollbar, det er sådan en beskyttelsesfeature, som man synes har gjort, hvis bilen den ruller rundt, kommer ud for en ulykke, sådan noget for at beskytte føreren, så den ikke bliver mast i pindebrænden, hvis der ikke er noget tag. Så slår rollbaren op. Den rollbar, den aktiverer ved 0,5G. Bilen har evnen til at launche med 0,69G. Upraktisk. Ikke helt gennemtænkt. Du kan slå rollbaren op ved at launche den rigtigt på varme dæk. Det er ikke helt gennemtænkt, men det er så fedt et koncept. Det er jo ikke så meget en muskelbil som en raket. Vi skal overkigge på den. Skal vi gøre det? Ja, det skal vi. Okay. Vi bliver nødt til det. Dig først, og så følger jeg efter. Hvis tysker har en sans for humor, så er det her resultatet. Som vi nævnte før, så er det jo verdens kraftigste roadster, der er blevet lavet. Det var så eftertrykkeligt et punktum overfor alle. Det har jo sagt lidt om tiden, hvor den blev bygget i, Mark, også. Det var i starten af nullerne, hvor det gik rigtig godt. Ja. Krisen den kom jo først til 08, ikke? Jo. Så de har haft man har overskud, når man laver sådan noget her. Det har man. Og du, nu sagde du lige, at produktionstiden, det var jo 2006 til 2008, at den her SL65 blev lavet i. Med de 612 hestekræfter, vi har ude foran, så havde den en officiel accelerationstid fra 0 til 100 på 3,9 sekunder,
fra 0 til 200 på 12 sekunder og en quarter mile på 11,9 sekunder. Og jeg skal lige sige, en bil på gadedæk med standard elektronik, der kan køre quarter mile på under 12 sekunder, det er en meget, meget hurtig bil. Og Mercedes på det tidspunkt, de havde en anden bil, eller de havde en anden sted, hvor de havde en motor, som producerede 1000 Nm. Men det var altså en skolebus, og det var en dieselmotor. Så det var ekstremt det her. Antiklimaks. Ja, det var et antiklimaks i forhold til det her. Var det 15 sekunder? Det tager i hvert fald 17 sekunder. Det der. Og så er det 16. Vi mødes på 16. Bilen skal stå med tænding på. Man skal have bremsen trådt ned. Og så kan man køre tæt ned. Okay. Og hvor lang tid tog det også at finde ud af det? Jamen, jeg må lige instruktionsbogen, så... Den her motorkode, der er den her, den hedder M275. Og det er en V12 Twin Tube motor, lavet af aluminium. Den har 3 ventiler per cylinder og Twin Spark, det vil sige 2 tændrør per stempel. Ja, men den er blevet brugt i flere Paganier. Ikke den her motorkode. Forgængeren. Forgængeren. Forgængeren M137 blev brugt i Pagani Zonda. Før den her SL65 kom ud, så lavede de i meget begrænset antal en SL73, som netop havde den der M137 motor i. Og den er eftertragtet i dag. M158 motoren var også en V12 Twin Turbo motor, bliver stadigvæk brugt i dag, specielt produceret til Pagani. Når man kommer tilbage i 90'erne, der havde de der store, det var meget søvnige morfarlygter. Det var meget firkantet. Ja, jeg synes, det er en rigtig flot bil, den her. Ja. Der kom jo en facelift oven på den her facelift et par år senere, og den er ikke nær så vellykket med lygtedesignet som den her. Selvom man siger, ja, det er dateret med de her dobbelte lygter, men som helhed, der fungerer det meget, meget bedre. Det er faktisk den smukkeste generation. Ja, men det kan noget. Den er meget vellykket, det her design. Ja, det er den. Og det, I kan se her, ja, det I ikke kan se her, fordi der er en hund i vejen, men hvis man kigger her, så kan man se, at der er mere plads i indsugningen, fordi det er AMG-modellen, og det er fordi den her motor også har intercooler. Altså, det er en big boss, den her. Jeg har kun én ting at sige, og det er Le Monstre. Jeg har lige fundet på et nyt navn til den her bil. Det er så brutal at se ned i det her motorrum, Mark. Jeg har sjældent set noget, der fylder motorrummet ud, som det her. Også unikt for SL65'eren. Det er de her 19-tommers fælger. Det var kun den her model. 255 brede fordæk og 285 mm brede bagdæk, som er fuldkommen utilstrækkeligt i forhold til, hvor meget power den har. Det er bremseskiverne, 15,4 tommer foran og 14,8 tommer bagved. Her, 6-stemplet kaliber. Vi havde også en McLaren 650S, som vejede 1410 kg. Det er 700 kilo mere, den her den vejer. Jamen, den motor, der ligger derude, den ligger altså også noget til. Det er sindssygt. Vi har mange biler, der kommer igennem. Ja. Men der... det er virkelig pakket, det her motorrum. Der er langt imellem, og vi ser så pakket. Smukkest vis, indpakningen, den er også flot til den her motor. Og så er der selvfølgelig lige en lille splash carbon nedover. Det sker der heller aldrig noget ved. Det er så fedt. Ja. Altså, jeg begyndte at smile, da jeg åbnede det her motorrum første gang. Det er virkelig, virkelig... det er sgu lækkert. Man sidder godt i den. Mercedes, de har jo med de her kæmpe store sæder her, hvor der virkelig... som er angenæme. De er meget, meget behagelige. Man kunne faktisk godt køre en god roadtour i den her. Ikke? Alcantara. Hvide instrumenter, det er også SL65'eren, ja, der har det. Ja, det. Ej, han har en god smag. Han har en blandet smag, han har lidt af hvert. Alright. Den er virkelig, virkelig velholdt indeni. Det er, den er en bil, som er fra 2006. Jeg mener, at omkring 80.000, den er kørt. Ja, altså, det er virkelig... det er en flot bil. Man kan godt se på diverse knapper og så videre, at det er en ældre herre, vi har med at gøre her. Men den er meget, meget
Jeg synes, den er velrettet. Den fungerer. Der er lavet noget arbejde ved den her raketskib. Ja, vi har været komplet forvask, renset fælge, gået kabinen over. Altså bilen stod pænt, da vi fik den ind. Og så vi har ikke lavet det helt store faktisk. Det er et meget, meget pænt eksemplar af en bil, der har kørt 80.000. Så lakken er blevet renset. Vi har lagt noget forsegling på. Vi har ikke været ved at polere på den her. Gået den igennem kanter og falser, så den står pænt. Sådan en god basic tur, altså, uden polering. Og typisk for de her tyske raketskib, det er jo højhastighedstog til autobahnen. Og så, når vi ser dem, så har de ofte rigtig meget frontskade med stenslag. Ja, jamen, jeg er helt enig. Og det tyder på, at den er kørt i en by et eller andet sted. Ja, for vi ser ikke. Det har den her faktisk ikke. Ejeren har jo også en SL 65'er. Det er en 65'er der. 55'er. Nå, okay. Og der er stort set ingen stenslag på. Nej. Den kommer fra Hamburg, det ved I ifølge historikken. Hvor den her kommer fra, det skal jeg ikke kunne sige. Men den har ikke kørt særlig meget motorvej. Der er nogle få stenslag, men ikke noget, der er ikke noget ud over det sædvanlige. Absolut ikke, tværtimod. Så det er et godt udgangspunkt, den her? Helt sikkert. Det er et rigtig flot eksemplar af en bil, der har kørt 80.000. Det er helt sikkert en klassiker. Ny klassiker, det ved jeg ikke, om man kan kalde det, men jo, det er op i den der kategori i hvert fald. En ny klassiker, det er under 25 år gammel. Du har en begrænset antal begrænset produktionsantal, og så har du performancemæssigt, så har du noget, der skiller sig ud i forhold til... Ja, performance, der behøver den slet ikke at være skidt af den her. Den er fully covered her. Ja. Den har helt det er helt sikkert en bil, som man skal beholde, hvis man har... Den her type biler. Det er det, og der er også en tendens i Tyskland, at prisen på dem her, de er begyndt at stige. Jamen, de bliver ikke produceret mere, som jeg har snakket om flere gange. Og de skal jo også bruges. Det er vigtigt, at de bliver holdt kørende, de her biler. En fornøjelse, I måde, Mark. Lidt for lidt kaffe, men det får vi styr på. Det får vi styr på. Tak fordi I følger med. Husk at like. Subscribe. Eller kommentere. Vi står altid til rådighed. Det er spændende, hvad vi finder på næste gang. Never know. Tak for den her gang. Tak for det. Yeah. Yeah. Tænk at stoppe en lørdag formiddag til en ved 12 år.